fra dem. Vi kan komme op og hente dem, Anna. Sæt dig ned. Kan du ikke zoome ind? Nej. Nej. Jeg vil lige sige noget til jer først. Jeg synes, at stort set de fleste af jer har gjort, som jeg bad om. Altså, skrevet det så pænt, jeg kunne læse det, skrevet det, så jeg kunne finde ud af det, med sideantal og så videre. Det ikke er prisen. Det er rigtig godt. Og I har fået karakterer for det. Det er selvfølgelig noget, der ikke er helt super duper. Jeg har givet karakter på den sidste side, som I har skrevet. Altså. Er nogen, der har fået 0? Det vil jeg ikke sige. Så er der. På den sidste side, som ikke har noget, og det er ikke den side, hvor I har skrevet noget med guldhornene, fordi det talte jo ikke med, det var bare, at jeg skulle se, hvad jeg lavede. Så den sidste side, den kan i princippet stå, altså se, det er så Stephanies, jeg har her. Altså, der er stadigvæk sider, men hendes lille kommentar og karakter står her. Ikke? Ja. Får jeg så det samme som mine, fordi vi arbejder sammen? Altså, nogen får det samme, hvis I har lavet præcis det samme. Men Ja, og så trækker vi den ned i hovedet hele tiden været ude. Ja. Jeg har bestilt, og nu er det snart her, jeg har bestilt computerrum til jer i dag, jo ikke også? Så jeg skal derop, I går derop, og I kommer i gang. Ej, nu. Er der nogen, som... Nej, prøv at se. I skal se min karakter først, og I kommer op og står... For helvede. Gør det nu. Se det meget. Ej. Hallo, Nana, tænk lige din stol. Ja, tjek lige det. Se ned i din taske. Okay, ned. Nu. Prøv lige at kigge ned på stolen. Prøv lige at kigge. Jo. Ja, det behøver du jo ikke at vide. Prøv at kigge. Det er rigtig nok. Vi har gode kontakter. Ja. Nu kom nu! Ned! Kom nu! Længere ned! Længere ned for helvede! Hvor er han dum, mand? Ha ha ha!